Vi er nået til 6. spillerunde i 2012 sæsonen. 5. runde er lagt bag os, en runde der blev på nogle kæmpe store sejre til NFC mandskaber over AFC mandskaber. Bears med 41-3 over Jaguars, 49ers med 45-3 over Bills. Vi kan lægge en 30-7 sejr til Vikings over Titans i samtidig. Fuldstændig dominans næsten fra NFC. Jonathan, velkommen til. Jo tak, og lige måde. Jo tak. Og ja, og lad os lige du fik jo så ret i, at vi kun blev to i den her uge. Henrik, han er ikke med. Det var lige præcis det, jeg ville til at pointere. Ja, vi må desværre undvære Henrik i den her omgang, men vi klarer os jo nok uden ham. Ja, det plejer at gå meget godt. Vi skal omkring et brugerspørgsmål undervejs, hvor vi ser lidt på nogle af de unge quarterbacks i ligaen, der klarer sig så godt. Diskutere lidt, hvad det egentlig er, der gør, at vi ser så mange unge quarterbacks klare sig så godt tidligt i karrieren. Dejligt med brugerspørgsmål. Endelig ja, flere. Ja, endelig flere. Vi vil se lidt på ugens kampe, og der er jo flere spændende kampe imellem, må vi sige. Men vi starter ved ugen, der gik, og Jonathan, jeg ved jo, at du gerne vil starte i college football. Ja. Jamen, hvad vil vi huske den her uge for? Jeg har tænkt mig noget mere kørt over i noget college football. Og den er altså, i den seneste uge her, der kom det helt af sig selv. Der havde jeg ikke engang overvejet, at det lige skulle være college football. Men jeg sad jo lørdag og så Georgias kamp mod South Carolina. En på papiret tæt kamp mellem, jeg tror de var arrangeret som nummer 5 og 6 før runden. De to. Men South Carolinas hjemmebanefordel, den kom virkelig i spil. Det er jo noget af det fantastiske, en af de helt store årsager til, at hvis folk derude, de ikke ser college football, så kom endelig i gang med det, det er, at der er en fantastisk stemning. Og for South Carolinas udkommende, der betød det altså, at Georgias offense, de havde meget, meget svært ved at kommunikere med hinanden. Og det førte altså til, at Georgias offense, der generelt set i hjemmesæsonen, har ligget over 30 point i snit. Jeg kan ikke huske, om det var 38, eller hvad det var, de lå på per kamp. De blev lukket fuldstændig ned, til at de kun scorede 7 point i den her kamp. Og det kom endda i slutningen af kampen. South Carolina, de kørte dem over lige fra starten af kampen af, og kom meget, meget hurtigt foran med 21-0. Samtidig så trådte forsvaret i den grad ikke i karakter, og jeg vil allerede nu sige, at i 2014 draften må det være, der kommer Jadeveon Clowney til at være et top 5 pick. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Allerede i sidste sæson, der lignede han som true freshman, vel og mærket, lignede han suverænt et kæmpe talent, der ville gå i første runde, og i den her sæson, der kan man bare se, at han allerede nu har udviklet sig meget teknisk, og at han er blevet endnu større, endnu stærkere. Han er ufattelig atletisk også, ligner næsten Julius Peppers. Der er vi kan lige pointere, at det er en defensive end for South Carolina. En defensive end for South Carolina, der er meget høj, kæmpe vingefang, og ekstremt eksplosiv, virkelig en dygtig pass rusher, der indtil videre i den her sæson har lavet 6,56 på 5 kampe, og har lavet 11,5 taklinger for tab. Det er allerede ved at matche de 12 taklinger for tab, han lavede i sidste sæson, og 8-6 han lavede ved den lejlighed. Og han udviklede sig ekstremt meget og dominerede fuldstændig i den her kamp mod Georgia. På den anden side, der kunne man sige, at Georgias Jarvis Jones, han spekulerer sig lidt i, at han var lidt småskadet, fordi han humpede rundt. Men bortset fra det, så var jeg også dybt skuffet over, at han flere gange hoppede på South Carolina små tricks for at snyde forsvaret, en play action osv. Der bed han på alting, og jeg synes lidt, at Jarvis Jones, han ud over at se lidt mindre eksplosiv ud, end han plejer, så læste han spillet skuffende. Det skal lige pointeres, at det ikke noget, jeg normalt anser for at være et kæmpe problem for ham, men lige i den her kamp, der lykkedes det for South Carolina i store træk at holde ham ude af kampen, selvom han så godt nok lavede et enkelt sæk også. Total dominans af South Carolina, og ja,
Jeg begynder efterhånden lidt at hælde til, at det er SEC's stærkeste hold, selvom Alabama, det er langt de fleste anses for at være det stærkeste hold i hele college football. Ja, altså, og vi kan jo så tilføje, at runden også bød på ikke nødvendigvis et choknederlag, men trods alt et sjældent nederlag for LSU. Tabte deres første kamp i en regulær sæson siden 2010, da de taber 14-6 hos Florida efter at have ført 6-0 ved pausen. Efter at have ført 6-0 ved pausen, og så tog Florida over i anden halvleg, ja. Og ja, LSU de havde svært ved at komme tilbage. Yes. Jeg havde generelt svært ved at få offensiven til at fungere i den kamp. Og defensiven, den er, jamen, den er jo stadig stærk, men LSU's forsvar ser ikke helt så dominerende ud, som nogen måske havde forventet. Og det er blandt andet fordi, at Mingo, som vi blandt andet havde udråbt sig en af de spillere, man skulle holde øje med i den her sæson, han har faldet fuldstændig igennem. I alt der er det blevet til 16 taklinger fordelt på 5 eller 6 kampe. Det er bare ikke godt nok. Slet ikke, når det så ikke engang er store spil, han har lavet. Det er kun 2 taklinger for tab og 1 sack. Det råber ikke lige frem top 5 kaliber. Nej, helt simpelthen ikke. Så kan kun opfordre folk til at komme i gang med at se college football. Jeg er ikke selv for alvor kommet i gang med det endnu, men der er altid en kamp at finde lørdag aften i hvert fald, og om ikke andet, hvis man ikke har energi til. Og der er fantastiske kampe at se, og der er masser af spændende spil at holde øje med. Så. Og nu er vi også kommet ud over de første, ja, det er primært de første 4 runder af sæsonen, der altid er fyldt med hold, der bare lige skal møde tophold, der bare lige skal komme i gang med sæsonen og møde nogle hold, som de blæser ud af banen. De kampe, de er der ikke mere. I næste runde her, der hedder det blandt andet, ja, netop South Carolina mod LSU, der møder hinanden i Louisiana. Så det er topkamp igen. South Carolina, de har rykket op som nummer 3 i BCS standings. De har noget at forsvare. LSU, de skal komme stærkt tilbage efter deres nederlag til Florida. Ja, og vi vil her også i løbet af sæsonen i det her podcast, må også i hvert fald fra tid til anden sørge for at komme lidt ind omkring college football, også lave noget Heisman Watch på et tidspunkt, så der er også noget at holde øje med, eller høre med, der, men ja. Yeah. For en god ordens skyld, hvis vi skal give en kort Heisman Watch, er vi så enige om, at det er Geno Smith, der er klart nummer 1 indtil videre? 100%. En fuldstændig sindssyg sæson, han er gang i. 1996 yards, 19 touchdowns. 24 touchdowns og ingen interceptions. 24 touchdowns og 0 interceptions. Og en completion percentage, der ligger på, jeg tror det er 81. Ja, og 3 kampe med over 87% completion. Altså det er fuldstændig sindssygt. Det er ikke den stærkeste modstander, han har mødt hittil i sæsonen. Han leverede mod en kvalitetsmodstander i den forgangne uge her mod Texas. Sat 45 point på tavlen og 4 touchdowns. Om på 25 og 35 kast for, jeg tror det er 286 yards og 4 touchdowns, altså. Fantastisk sæson, han er gang i, og han er også en spiller, vi kommer til at skulle diskutere, når vi rammer draften her efter sæsonen. Han er i hvert fald et spændende prospect. Der er noget uenighed i USA blandt drafteksperter om, hvor tidligt han skal gå, men Det kan vi tage, når vi kommer nærmere. Det er også alt for tidligt at begynde at spørge alt for meget, end det er. Lige præcis. Men mens du vendte blikket mod college football, så vendte jeg blikket mod den interne håneret her. Indianapolis Colts. Mine Colts mod dine Green Bay Packers. 30-27 til Colts. Det var jo en fornøjelse at se på, men det er nu ikke håneretten, der gør, at jeg vil huske den her uge her, fordi der, apropos håneret, så kommer vi til det senere. Apropos håneret, så skal jeg jo i øvrigt også lige, nej, det er jo så ikke dig, jeg kan håne imod, men jeg skal lige pointere også, at Ohio State, de vandt endnu engang i den her uge mod Nebraska, og de er ubesejrede, så mit hold i college football, de er stadig ubesejrede. Ja, men
Indianapolis Colts 30-27 over Packers på en, jamen altså, en helt fantastisk præstation i især anden halvleg, nede med 21-3 ved pausen. En af de kampe, altså det er både Colts som hold, jeg vil huske for den her kamp, men det er især Reggie Wayne. Altså en fuldstændig sindssyg kamp, han leverer. Og, altså 13 catches, 212 yards og et touchdown er da flot, og det er forrygende, men det siger bare ikke noget om, hvor godt han spillede den her kamp her. Altså han laver, altså af de 13 catches er der, ja, der er et enhånds catch, hvor han bliver holdt af Charles Woodson i sin højre arm, hiver bolden ind ved venstre arm. Venstre hånd, må det være i princippet. Ja, lad os lige pointere, at det ovenikøbet var et dybt kast, der var lidt for langt kastet også. Ja. Så det, at han overhovedet kunne nå ud til bolden, var flot, at han så samtidig kan hive den ind med en hånd, samtidig med, at han bliver holdt til den anden hånd. Det var et fuldstændig sindssygt catch. Og flere andre fantastiske catches, som jeg også sagde, vi sad og snakkede lidt om det her, inden vi holdt på. Altså, der var flere af de catches, han laver på det afgørende drive, der Coles kører ned og bringer sig i front med 28-27 og så efter 30-27, hvor jeg så det som incompletions. Altså, jeg var fuldstændig overbevist om, at nå, okay, videre til næste spil. Og så ser man, at han har grebet den. Altså, ja, der er en, altså af de 13 catches er der 5, 6, 7 stykker, hvor jeg enten bare sad med, jeg var nødt til at samle kæben op fra jorden, eller tænkte, nå, okay, videre til næste spil, inden jeg så finder ud af, at han har grebet. Altså en fuldstændig sindssyg kamp. Det er det bedste, jeg nogensinde har set Reggie Wayne spille, og det er lidt, pudsigt egentlig. Jeg har tænkt lidt over det siden, at jeg har egentlig, jeg har tit hørt nogle kommentatorer, der begynder at omtale Reggie Wayne som en kommende Hall of Famer, og jo, han har produktionen til at kunne komme i Hall of Fame, men jeg har på en eller anden måde altid betragtet ham lidt som et produkt af systemet. Han har nyt godt af at have en Peyton Manning, selvfølgelig, altså det har de fleste, men altså hvor en Marvin Harrison aldrig gav mig nogen som helst grund til at tvivle på, at han var en kommende Hall of Famer, fordi han bare lavede umulige ting, så har jeg egentlig altid set Wayne lidt som, ja, jeg bare som ham toeren der gør sit job og gør det godt, men hvor produktionen mest af alt bare kom, fordi at det var et meget kastevenligt angreb med en, ja, ligaens bedste quarterback i hvert fald et langt stykke af tiden. Nu begynder han altså også at bevise over for mig, hvorfor det er, at der er nogen, der kalder ham for en Hall of Famer. Jeg sagde det ikke overbevist om, at han skal være det. Men han, altså, vi har at gøre med en receiver nu her, der jo altså var free agent før den her sæson, var på vej væk, lignede det. Vælger at komme tilbage, på trods af, at det er et Colts-hold, der jo ser ud til at være under fuldstændig genopbygning med en rookie quarterback, kommer tilbage, og han har spillet, jeg har aldrig set ham spille så godt, og det er ikke bare i den her uge her, det har været hele sæsonen, han gjorde det, især i U1 også mod Bears, leverer han også nogle fuldstændig sindssyge ting. Altså, jeg har aldrig set ham bedre, og jeg er lidt rystet over det egentlig, at det han måske mangler i fart nu her, fordi han er ikke så hurtig, som han har været, og man kan sige, at han slår en Charles Woodson dybt. Det siger måske også lidt om, at Charles Woodson ikke er helt, hvad han har været i hvert fald i forhold til hastigheden. Men det, han mangler i hastighed, det gør han bare op for med, ja, dels nogle fantastiske hænder, og dels en exceptionel spilforståelse. Men altså, Reggie Wayne var, det var ham, der stjal showet der, men altså, man må også give kredit til hele Colts-mandskabet. Altså, nede med 3-21 efter en så følelsesladet uge her, efter, ja, som vi også snakkede om sidste uge, Chuck Pagano, der er blevet indlagt. Altså, det var svære omstændigheder, og ja, nede med den på enkelt pausen, der kunne man godt lidt tænke, nu er det sgu over det her. Og så går de ud og leverer en fantastisk indsats i anden halvleg. 5-6 er Aaron Rodgers, efter ikke har lavet det eneste i første halvleg. En afgørende interception på det første drive selvfølgelig har også meget at gøre med det. Men de leverer de spil, der skal til. Andrew Luck viser undervejs i den halvleg der, hvorfor det var, at det var ham, der blev taget med første valg. Ikke for at tage noget som helst fra Robert Griffin, fordi han har også spillet fantastisk, men Andrew Luck, han var, der var, altså han viste præcis, hvorfor det var,
at det var ham, der hørte til som topvalg i draften i den kamp der. Og altså den måde, han slipper ud af et sæk på fra, ja, Clay Matthews har sin hånd på Locks højre arm, og Lock får lavet den fri, og så sendt bolden afsted højt op i luften. Du ved, Joanne, selvfølgelig, du griber den. For en ny første down på tredje down. Det var et Coles-angreb, der ikke havde konverteret den tredje down på 8 forsøg i træk, eller sådan noget lignende på det tidspunkt, da de går ind til deres afgørende drive. Og de konverterer 3. og 9 og 3. og 12. Og, altså, fuldstændig fantastisk. Og altså at de vinder den, er fantastisk, altså også bare for Pagano, men det lignede altså også bare et hold, der virkede til at have fundet sig selv i den bye week og pausen, og imellem efter første halvleg, fordi de spillede ikke super godt i første halvleg. Men så, som vi også har snakket om, det er jo ikke fordi, at Colts vinder bare fordi, at Packers de spillede dårligt. Fordi Packers spillede jo faktisk en god kamp også. Altså, I første halvleg i hvert fald, der var det faktisk ret lopsided. Det var ret stor dominans af Packers i første halvleg. Og så i anden halvleg, det var sjovt, jeg sagde til dig før også, jeg mærkede aldrig noget totalt meltdown for Packers, men nogle gange ser jeg med hold, når de har haft en stor føring, så virker det bare til, lige pludselig, så er der ingenting, der virker, så kan de overhovedet ikke dække op, og angrebet fungerer overhovedet ikke. Og det fungerer selvfølgelig ikke optimalt i den her, de faldt klart i niveau fra første halvleg til anden halvleg, men de flyttede stadig bolden okay i en stor del af anden halvleg også. Og flere gange på den defensive side af bolden, der var der pres på Lock, og coverage var egentlig ok ud også. Men Coles, de havde jo bare nogle svære bolde ind på nogle afgørende tidspunkter også. Og ja, så er der også marginalerne på Coles side i, at man scorer selv på sit field goal, mens Mason Crosby, han brænder det afgørende, hvor de kan udligne. Men man kan bare ikke tage noget for Coles i den her. Det var ren og skær en rigtig, rigtig stor præstation, rent, ja, primært rent moralsk for Coles-spillernes side af, og det skal de have stor kredit for. Ja. Ja, men for at holde os lidt ved Andrew Luck, kan, blandt andet, så har vi fået et brugerspørgsmål fra Kenneth, der spørger, hvorfor det er, at vi oplever så mange unge quarterbacks klare sig så godt tidligt i deres karriere. Er det fordi, de er mere NFL-klare, når de rammer, ja, når de bliver draftet? Eller er det fordi, holdene er bedre til at tilpasse deres angreb til de her spillere? Eller er det simpelthen fordi, at de bliver trænet bedre op i college til at kunne, ja, måske også lidt relateret tilbage til det med at være NFL-klare? Hvad ser du? Men der er flere sider i det. En ting er, at generelt set, så er angrebene i NFL, de er blevet væsentligt bedre udviklet til at være stærke kastangreb. Vi ser i de her sæsoner, at der er flere og flere kastrekorder, der bliver sat. Sidste sæson blev der både sat rekord for flest yards, der blev også sat rekord for højeste passer rating, Aaron Rodgers i det tilfælde. Igennem en hel sæson. Og jamen, vi ser, at quarterbacksene, de måske har det lidt lettere ved at være en smule produktive. Så det er en side af sagen, men det skal man selvfølgelig ikke tage noget af de her unge quarterbacks, fordi der har været store præstationer af Cam Newton i sidste sæson, blandt andet, og i den her sæson er især RG3, for den sags skyld også Andrew Luck, kommet rigtig stærkt i gang. Men der kan man så sige, med lige præcis de to, der har vi altså tale om meget, meget unikke talenter. Talenter, som man rigtig mange har argumenteret for, at det er de største talenter, der er kommet ind i NFL siden Peyton Manning. Og Peyton Manning, han kom jo også ind fra starten af, godt nok kastet en del interceptions, men også så lovende ud allerede i sin rookie-sæson. Det er en kombination af flere ting, og det er blandt andet, at vi har haft nogle meget dygtige quarterbacks, og vi har haft nogle angreb, der bliver skruet mere sammen til det. Vi skal også huske på, at tidligere har et af problemerne været, at man har spillet meget shotgun i college football, og så har man ikke spillet så meget shotgun i NFL. Men rigtig mange hold i NFL, de spiller mere for shotgun nu, end de har gjort tidligere. Så det hjælper måske også på processen lidt for de unge quarterbacks.
Ja, det kan være nogle af forklaringerne, men vi skal også huske på, at der altså er nogle quarterbacks, der har haft det lidt svært fra starten af. Vi har jo blandt andet kunnet se nogle få år tilbage, var der en Jamarcus Russell, der faldt fuldstændig igennem helt fra starten af. Vi så en Freeman, der havde et sophomore-slump sidste år. Cam Newton har ikke kunnet leve op til sin rookie-sæson i denne her sæson. Jake Locker har måske godt nok været effektiv, når han har været på banen, men han har ikke været specielt meget på banen for Titans endnu. Og en Christian Ponder fik en svær start i sidste sæson. Altså kommet stærkt efter det i den her sæson, men jeg synes ikke, det var nogen prangende rookie-sæson, han havde heller. Ligesom vi også kan se, at lige nu laver Russell Wilson en del fejl for Seahawks. Han ser også rigtig spændende ud på tidspunkter, når de slipper ham fri. Men han har også lavet en del fejl, og Brandon Whedon har også lavet en del fejl. Og Blaine Gabbert sidste år var en kæmpe katastrofe. Suverænt ligaens dårligste startende quarterback sidste år. Jimmy Clausen kan foregå et par år længere tilbage også. Jimmy Clausen var et par år længere tilbage også, ja. Så det er ikke fordi, at alle sammen de bliver succeser fra starten af, men vi kan måske se i hvert fald, at der er en tendens til, at langt de fleste af de tidligt valgte quarterbacks, de får chancen tidligere, end de gjorde nogle år tilbage. Ja, og jeg tror, det bunder ikke så meget i, at de er mere NFL-klare end tidligere. Der er måske lidt i forhold til, at der er mere fra shotgun nu her end tidligere i NFL, men man skal stadig kunne tage snaps over under center, før man kan spille i NFL. Medmindre man er Tim Tebow. Og han kan så heller ikke spille i NFL. Men hvis man ser lidt på det, altså Luck især, men også Griffin, ja, det er lidt nogle specielle omstændigheder, der er med de to. Altså, hvis man ser lidt mere på mange af de andre, altså tag en Cam Newton for eksempel. Måske også egentlig også lidt en Robert Griffin. Vi har set i begge tilfælde her, at trænerstabene har været i stand til at tilpasse deres angreb til deres styrker. Vi kan også tage Tebow igen, fordi det var præcis det, som Broncos gjorde med Tebow sidste år. I stedet for at prøve at passe spilleren ind i systemet, så passer man systemet til spilleren. Det virkede for Broncos, og det har virket for Cam Newton og Panthers sidste år. Det har også virket for Redskins i år. Man kan så sige, med Redskins, der er det måske knap så meget, at man har tilpasset systemet til spilleren, som at man bare har fundet spilleren, der er det perfekte fit i systemet. Men det er mere, at jeg ser det i hvert fald i højere grad som om, at holdene er i stand til at tilpasse deres angreb til de her spillere her, frem for at prøve at proppe dem ned i den her lille kasse her og sige, det er herinde, du skal fungere. Så ligesom sige, okay, det er ham her, vi har. Hvordan kan vi maksimere udbyttet med ham? Og i den forbindelse, der kan man også sige, at de rent faktisk har en fordel i at være rookies. Det kunne blandt andet være derfor, at Cam Newton, han havde så stor succes sidste år, at man kender ikke på samme måde, at de tendenser, han vil have i NFL, når han lige er kommet ind i ligaen. Og at forsvarerne i langt større stil i denne her sæson, de er forberedte på, hvad de skal møde, når de møder Cam Newton, end de var i hans rookie-sæson. Ja, jamen jeg snakkede faktisk med Henrik om det også for et par uger siden, tror jeg. Hvor vi sad og diskuterede lidt med os med, at man kan sige, at en Andrew Luck er måske nok, eller ikke nok, han er blevet overstrålet af Robert Griffin her i de første uger af sæsonen, og en Tannehill har også gjort det flot, men igen, altså det her med at finde ud af, okay, hvem er den bedste quarterback i draften i år, altså det er ikke en sprint, det er et maraton, og ja, det jeg lidt tror, vi var enige om her, det er, at Luck, der er der bare meget mindre sandsynlighed for, at han går ud og leverer et stort sophomore slump, end der er med en Robert Griffin, hvor der måske nok er nogle flere tendenser. Altså Luck, der er simpelthen, altså han er mere en lidt mere stabil på den måde, kan man sige. Og det er egentlig, hvis vi sammenligner de to, så har RG3 måske også i højere grad levet på at spille på en, hvad skal man sige, en college-agtig måde, med at det er lidt det her
spiller meget ud af shotgun. Det er sådan lidt spread offense, hvor han får lov at løbe lidt også, og så får han kastet noget og sådan noget, hvor Andrew Luck, det har været meget, meget NFL-style offense lige fra dag 1 af. Ja, og netop det har jeg også blivet mærke i, at Andrew Luck, han er blevet sat ud på nogle store prøver, også blandt andet lagde jeg mærke til i den allerførste kamp i år. Der stillede coach på et tidspunkt op med ham, godt nok i shotgun også, fordi det gør man typisk, men med 5 wide receiver set. Det har jeg ved Gud aldrig, eller det kan jeg ikke mindes at have studeret med en rookie quarterback før, at de har sat ud i det ansvar fra starten af, uden ekstra protection og med 5 wide receiver og skulle læse. Det er Andrew Luck, Andrew Luck kan du også godt se, at han er ikke i nærheden af at nå det niveau, som han kommer til at spille på. Det er jo blandt andet fordi, at han lige skal vende sig til den hastighed, der er i NFL også. Men han spiller rent faktisk allerede et NFL-game, pro-style game. Ja, lige præcis det du nævner der, fordi ja, det man jo også lidt har set er, at efterhånden som holdene har kørt de her rookies ind, det er sådan lidt taget skridt for skridt her med, at man har ikke åbnet hele playbooken op for dem fra starten af. Det er lidt, okay, vi tager lige de første 10 sider her, og så bruger vi dem, og så kan vi ligesom begynde stille og roligt at bygge på her, og så når vi når uge 16, så, eller 16. kamp, uge 17, så er vi måske ved at have været omkring det meste af playbooken. Andrew Luck, han har simpelthen bare fået lagt, jeg ved ikke hvor mange sider en playbook er på, 200 sider foran sig og sagt, værsgo, lær det, vi kører det fra dag 1. Og det har han gjort, og det kommer til at give nogle bump på vejen, fordi at han er ikke så beskyttet i systemet som en Robert Griffin er, som en Cam Newton var sidste år. Men Luck har så til gengæld alle de forudsætninger, der skal til for at kunne klare det. Måske ikke til UG og krydse så lange i år, men til at han kan tage erfaringerne med sig til de kommende år. En Robert Griffin skal også nok blive en fantastisk quarterback, det er jeg ikke i tvivl om. Men han er lidt mere beskyttet, og vi ser det især med en Russell Wilson i Seattle, der jo virkelig bliver pakket ind i vat her fra starten af sæsonen. Altså de tør jo næsten ikke slippe ham løs, medmindre de er tvunget til det. Det var de mod Packers, ja, hvor han så leverer et touchdown og et måske touchdown. Men ellers så er det jo, altså det er et løbeorienteret angreb, der hvor Wilson han egentlig bare skal være en game manager, og det er ikke rigtigt det, altså det passer ikke rigtigt til ham. Altså han passer lidt bedre ind i et system, hvor han kan få lov at slynge bolden afsted og spille lidt, ja, street football, om man vil. Og det er måske det, der har været med til at give ham sådan en lidt svær start på sæsonen, fordi vi så det i preseason. Det er bare kun preseason, men trods alt den tredje af preseason kampene, der er den afgørende. Han leverede store spil der, altså det var helt fantastisk, hvad han leverede, og han blev sluppet løs. Han spillede frygtløst, og det virkede. Og nu er de så nået til kampene, hvor det gælder, og så tør de ikke rigtigt lade ham gøre det. Det er sgu synd for ham, fordi jeg tror godt, at han kan, hvis han kan få lov. Ja, det vi håber Nå, selvfølgelig. Vi håber, det var svar nok. Ja, håber det kunne svare på spørgsmålet, i hvert fald kaste et lys over emnet. Og ja, har I nogle spørgsmål, så smid dem endelig til os i forum, så skal vi prøve at få dem taget med. Og skulle vi lige for en god ordens skyld nævne, hvem der har stillet spørgsmål? Ja, det var kendt Nisro. Yes. Yes. Skal vi vende blikket mod ugens kampe? Vi har igen i den her uge 5 kampe. Jeg har desværre ikke nået at få Henriks bud, så dem sørger jeg for at få her hurtigst muligt efterfølgende, så må jeg løbende udfylde dem, så har vi ikke på lyd, hvad han har budt ind med, så kan jeg altid sørge for, at han går 0-5 i næste uge. Og 0-5, det er jo det stik modsatte, du nu har gået 2 uger i træk. Det er noget forfærdeligt noget, det her, Jonsson. Du er 10-0 i de sidste 2 uger. Mm. On fire. Og det betyder jo, at du har taget føringen nu på 17-9 fra sæsonen. En rigtig mere end mig. Og Henrik, han med en 4-1 runde i sidste uge, så var han på 13-13. Hvis det kan trøste en lille, så ramte jeg faktisk forkert på en enkelt college-kamp, jeg spillede på i den her uge. Fordi jeg blev fristet frygtelig meget af, at
at Miami, det gav 5,75 mod Notre Dame. Så den spillede jeg på. Og der gik Notre Dame så ind og vandt 41-3, tror jeg det var. Så det er, men Notre Dame, de så også, de gjorde det også overraskende gode ud. Dem skal I lige holde øje med den her sæson. Med Manti Te'o. Især Manti Te'o. Fantastisk linebacker. Ham kommer I til at se i NFL næste år. Og han er jo også en af vores 62 watch i den her sæson. Det er han. Torsdag. Pittsburgh Steelers. Efter en kneben sejr. På et sidste sekund field goal i kampen om Pennsylvania mod Philadelphia Eagles. Skal på besøg hos Chris Johnson, CJ Noke og Tennessee Titans. Titans der igen er uden Jake Locker i den her uge, har allerede dømt ham ude. Det er ikke CJ Noke, det er CJ running the wrong way. Lige før. Han bliver godt nok taklet bag line of scrimmage mange gange i den her sæson. Ja. Tennessee Titans, uden Jake Locker, han er allerede dømt ud til kampen, det vil sige Matt Hasselbeck, altså under center. De indtil fjerde kvarter af kampen mod Minnesota Vikings, havde de ikke flyttet bolden forbi 46-yard-linjen eller 47-yard-linjen på Vikings bane halvdel. Det lykkedes i fjerde kvarter, da kampen, ja da stillingen var 23-0 til Vikings. Så fik de også et touchdown Titans, men ja... Det kan vel lidt kort sagt konstateres, Titans er vel, om ikke det dårligste hold i NFL i øjeblikket, så et af dem. Titans er det dårligste hold i NFL i øjeblikket. Det har jeg også sagt i et par uger nu. Der er ikke ret meget, de har kørende for sig i øjeblikket. Og det er egentlig lidt underligt, fordi ser man på deres secondary, i hvert fald deres cornerbacks, er jo nogle spændende spillere. De har en spændende defensiv linje. Altså, der er sgu mange spændende ting ved det hold, men... Der er sgu et eller andet, der bare ikke fungerer, og ja, det bliver ikke nødvendigvis lettere, når de skal møde Pittsburgh Steelers. Der er muligvis nok er uden en Troy Polamalu, og kan have en Lamar Woodley med kun på begrænset styrke, men altså det her, det ser svært ud, for ja, de er uden Troy Polamalu, kan jeg jo lige tilføje, han er dømt ud. Det ser svært ud for Titans, det her. De har fordel hjemmebane, det er en kort uge. Det har det med at favorisere udholdene, eller hjemmeholdene, undskyld. Men der er godt nok lang vej her for Titans. Hvis Titans, ja, det bliver ikke i den her uge, men hvis de på et tidspunkt i løbet af sæsonen får Jake Locker tilbage, det kommer han snart. De håber på, at han bliver klar i uge 7. Hvis de får gang i deres offensive linje, bare spiller anstændigt, så kunne de måske også få gang i Chris Johnson, og så kan det være, at de måske kan blive at de i det mindste kan komme ind i nogle kampe, men som det ser ud lige nu, så er det en elendig offensiv linje. De får dårligt spil fra Matt Hasselbeck. De spiller ret elendigt på defense. Det er 34 point mod Patriots, 38 mod Chargers, 41 mod Lions, 38 mod Texans og 30 mod Vikings, de har tilladt. Kort sagt, ikke en eneste kamp i den her sæson har de tilladt færre end 30 point per kamp. Så er det altså svært at holde sig inde i kampene. Og det gør det ikke lettere, når man er tvunget til at kaste og har et meget, meget dårligt kasteangreb. Det eneste lyspunkt, det er vel, at Kendall Wright, han i periode ser ud til at være... Det valg, hvad de brugte på. Ja, og så alligevel, altså i sidste uge, ikke her i weekend, sidste weekend, han griber mange bolde for mange yards, men han har samtidig også tre tabte bolde. Altså, de er på vej mod, ja, hvis man ganger det op. De tillader 36,2 point per kamp, det svarer til 579 point på en sæson. Det er, altså, Bills, der har tilladt, Der har tre kampe med over 40 point tilladt, en med over 50 point tilladt. De har tilladt 97 point i de sidste to uger, og tillod 48 i U1. De har tilladt færre point i den her sæson end Titans. Raiders, der er nummer 3, har tilladt næsten 60 point færre. Godt nok også lige for en kamp inden, må lige tilføje. Men okay, lad os så bare sige, at de holder den. Det er stadig 30 point færre end Titans. Altså det er helt
ekstremt det her, og de jo... Jamen... Angrebet skal jo levere store spil for bare at holde dem ind i kampen, og det, det er bare svært at se. Og når man så har en turnover ratio på minus 6 på sæsonen, og en, jamen, jeg sidder med en statistik for rushing yards, både for dem og for modstanderen. De har selv løbet for 327 yards i hele sæsonen. Modstanderne har løbet for 721 yards i den her sæson mod dem. Så bliver det svært. Ja, det altså, det er meget, meget svært at se, hvad det er. Hvordan Titans, de skal tage den her. De har hjemmebanefordelen, det er også næsten det, de skal hænge hatten på. De har tabt de seneste tre gange, de har mødt Steelers. To af dem på udebane. Men de tabte 11-19 på hjemmebane i 2010 i 2. 38-17 vandt Steelers på hjemmebane i sidste sæson, da de mødtes i 5. Ja, nok snak, jeg tager Steelers. Ja, det gør jeg også. Og jeg tror også Henrik kan gøre, men nu må vi se. Det må vi lige lære ham selv. Ah, jeg tror faktisk Henrik, han tager Titans. Søndag på TV2. Vi behøver ikke snyde for at slå Henrik. Nej, det er rigtigt nok. Det er bedre at lade ham selv komme med sin bud. Kan jo være, vi risikerer at blive rigtigt for ham. Søndag på TV2 Sport er det så to af de nok... Er to af de lidt underpræsterende hold i år. Okay, Philadelphia Eagles har godt nok vundet tre kampe, men de har vundet med en sammenlagt sejrsmargen på 4 point. To nederlag er det samme, de blev til. Et snævert lidt i weekenden, men trods alt en ordentlig snitter, de fik, da de besøgte Arizona Cardinals. Detroit Lions 1-3. En sejr i de sidste 6 betydningsfulde kampe, hvor det ene det jo altså var mod Packers backups i uge 17 sidste år. Og den ene sejr var på 1 point over Rams. Det kan man så sige, nu ser den sejr så, som Rams spiller for tiden, lidt mere imponerende ud, end den gjorde på det tidspunkt. Men stadig. Ja, to hold, der har 4 sejre samlet, med en samlet sejrsmargen på 5 point. Det er det er ikke imponerende. Lions to nederlag, det var trods alt også mod 49ers og Minnesota Vikings, som begge to er kommet stærkt fra start. Bare lige for en retfærdighed. Undskyld, jeg skal lige tilføje, Lions vandt jo med 4 point i første runde. De vandt 4 point i første runde, og så senere tabt 27-19 til 49ers, 44-41 til Tennessee Titans. De tilladte 44 mod Titans, det er godt nok også katastrofalt. Ja, og det var jo de store spil, der kostede der. Det var 5 touchdowns på mindst 60 yards i samme kamp. Og de ugen efter, det er næsten det mest sørgelige ved det der, det så taber til Vikings. 2 uger i træk tillader Lions både et kick return for touchdown og et punt return for touchdown. Det er aldrig sket før i historien, at et hold har gjort det 2 uger i træk. Inden kampen mod Titans var det sket 21 eller 22 gange, okay, jeg tror det var 21 gange, siden 1940, at et hold havde gjort det i en kamp, så gør Lions det kunne hjælpe dem med 2 kampe i streg. Altså det er... Puha. Det er altså ikke godt. Jeg tror dog ikke, det sker for 3. kamp i streg også. Nej, man ved aldrig. Men forhåbentlig for dem ikke. De har fået en... De har haft en bye week til ligesom at prøve at få det styr på tropperne. Det kan være, de får en Luis Delmas tilbage. Det vil i hvert fald kunne hjælpe en del på forsvaret. Men altså, det er meget af det hænger egentlig på, at angrebet bare ikke har formået at fungere ordentligt. De kan ikke få gang i løbeangrebet for alvor. Michael Lesure løb for 100 yards godt nok mod Titans, var det vist. Ja, mod Titans. Men det var få yards ad gangen. Altså, det var ikke fordi han kunne levere store spil, det var fordi han tog de få yards, der kom, og det var det, og 100 yards var en konsekvens af, at han fik mange carries mere end noget andet. Matthew Stafford, Calvin Johnson har ikke rigtig formået at finde hinanden endnu. Titus Young har været en ikke-faktor indtil nu, på nær lige hans Hail Mary touchdown. Calvin Johnsons eneste touchdown i sæsonen blev kastet af Sean Hill. Det fungerer ikke helt endnu offensivt for det her hold her, men der kan man så trods alt sige, at det samme det gør sig gældende for Eagles, der synes jeg har fået flyttet bolden ganske udmærket.
Men det ser skidt ud, når man i yards er nummer 11 i ligaen per kamp, og i point er nummer 31 i ligaen per kamp. Det er det, der sker, når man er nummer 32. Nej, ikke nummer 32, det er Chiefs. Men tæt på 32 i turnover ratio. De har simpelthen, ja, lige præcis. De har simpelthen smidt for mange turnovers væk, og de har ikke formået at komme i endzone ofte nok. Og det, jamen det sørger for at holde. Ja, de er delt nummer 30 sammen med Cowboys. Det sørger for at holde kampen til det, hvis man vel at mærke er god nok defensivt til at holde sig inde i, og det var det jo så ikke lige mod Cardinals. Men det er, nej, altså det, jeg synes problemet egentlig lidt blev udstillet her i weekenden mod Steelers. De har første down og goal fra 3-linjen, tror jeg det er. De har en af ligaens aller bedste og mest spændende unge running backs i LeSean McCoy. Og hvad gør de så? De løber den med Michael Vick, der har 1 milliard turnovers i den her sæson. Altså, giv nu for pokker bare den bold til McCoy og lad ham løbe ind. Altså, det Vick har, ja, han har 3 fumbles i kampen, 2 af dem mister han. Den ene, det var den blev fumblet ind i endzone, hvor Steelers kom over den. Så var det touchback, bolden ud på 20-yard-linjen. På det tidspunkt stod den 0-0. De kunne godt have brugt 7 point der, de kunne godt have brugt 3 point der. Altså, der er bare alt for mange dumme fejl fra Eagles i den her sæson, og det er svært, når de kun kan spille en god kamp hver anden uge cirka. Men omvendt, Lions har godt nok ikke set ret gode ud indtil nu. Jo, det har været mod nogle gode modstandere, bedre modstandere, end man lige havde troet på nærlige Titans, som de så taber. Men det har bare ikke set imponerende ud. Der er sgu et eller andet der ikke rigtig fungerer. Ja, og så stærkt som divisionen den ser ud nu her, så er Lions jo ved at være rimelig presset, må man sige. Hvem tager du, siger du? Ja, jeg går med Eagles netop, fordi at for Lions, der har det generelt set bare ikke fungeret, hverken på den defensive side eller den offensive side. For Eagles, der er der trods alt godt nok lidt ustabilt, men der har været lovende momenter, hvor man så bare smidt det væk på nogle fejl. Men de fejl tror jeg ikke bliver ved med at komme. Og det gør, at jeg ser Eagles som et stærkere hold end Lions. De er ovenikøbet på hjemmebane her, og har en ret god hjemmebane. Ja, yeah. Hjemmebane, det er også det udslagsgivende her for mig. Jeg kunne godt være fristet til at tage Lions efter en bye week. Det har ofte været en god ting, men jeg er ikke solgt på det nu. Det kan godt gå hen og blive en spændende kamp her med masser af skiftende føringer, som vi også er vilde med på TV2 Sport, så længe det nu hedder det endnu. Men lad os nu se. Jeg tror i sidste ende, at Eagles måske går hen og tager en snæver sejr igen. Søndagskampen på 3+ er så en gentagelse af NFC-finalen fra sidste sæson. En af de allerfedeste kampe, vi har set i lang tid. Okay, for den andres kamp hos Saints ugen inden var også fantastisk, men et kæmpe drama udviklede det sig til, da New York Giants gæstede San Francisco 49ers og vandt i overtid med 23-20 efter 2 fumbles af Kyle Williams. Nu er Kyle Williams ikke returner for 49ers i øjeblikket. Det har været Tedgen Jr. tilbage. Så er spørgsmålet jo, om 49ers de kan vende bøtten nu. Og tildele Giants deres tredje nederlag i sæsonen. Og få 49ers dermed ryk på 5-1. Hvordan ser du kampen? Jamen det bliver jo en virkelig, virkelig interessant kamp, hvor jeg først og fremmest glæder mig til at se, hvordan det udvikler sig, når Giants de har bolden. Fordi Amari Bradshaw, han kommer ud fra den seneste uge af kamp mod Cleveland Browns med vel nok hans bedste kamp i karrieren. 200 yards og touchdown. Eli Manning er, ja, men lige siden at han udtalte, at man ikke kunne stave elite uden Eli, der var jeg på det tidspunkt bare rystet på hovedet der. Lige siden har han faktisk spillet som en elite quarterback i NFL, synes jeg. Er utrolig stærk spillende, og han rammer på, ja, han forsøger en del dybt, og han rammer også på nogle dybe bolde rimelig ofte.
ydermere er der en chance for, at Hakeem Nicks kommer tilbage i den her kamp. Det er på nuværende tidspunkt stadig uvist. Men hvis han kommer tilbage, jamen, så ser vi igen en af ligaens måske mest velspillende duer lige nu i Victor Cruz, der i den forgangne uge greb 3 touchdowns, og Hakeem Nicks, jamen det er bare et super, super eksplosivt angreb. Men omvendt, så har vi nok også at gøre med ligaens bedste forsvar i San Francisco 49ers, selvom der nok er nogle Bears fans derude, der vil påstå, at det er dem. Utrolig stærkt spændende forsvar, og det ser også lovende ud på angreb. Hvor Michael Crabtree faktisk også så småt begynder at komme i gang nu. Kun et touchdown på sæsonen, men han jeg tror næsten det første gang, han fører holdet i receiving yards nu. Og de har, jamen, de seneste 2 sejre her mod Jets og mod Buffalo Bills, det var ikke bare sejre, det var blowouts af de aller grimmeste for modstanderne. 79-3 samlet. 79-3 over 2 kampe. Det er intet mindre end forrygende. Og så siger du, at jeg undervurderer AFC East. Ja. Men det gør du også. Det er en helt anden snak. Ja, ja. Det gør du også, fordi nu, du kan jo bare se, hvordan Miami Dolphins, der rent faktisk har fået 2 sejre i den her sæson. Ja, ja, det, jeg synes, det er en fantastisk spændende kamp, det her. Det, jeg måske godt kan frygte for de Niners vedkommende, det er faktisk lidt, at de har haft 2 så lette kampe nu her. Altså, vi kan lige tilføje, at de leverede jo en historisk præstation her mod Bills. Det er første gang nogensinde, at et hold har både løbet og kastet for over 300 yards i samme kamp. De løb for 311 yards og kastede for 310 yards. De havde 2 spillere, der greb for over 100 yards. De havde 1 spiller, der løb for over 100 yards, og en quarterback, der kastede for over 300 yards. Det er også første gang i historien, det er sket. Men to sejre, der er kommet så overbevisende, så let. Det kan jeg kan måske godt frygte lidt, at Fortnite sådan lige er blevet lullet lidt i søvn af det. Og altså nu venter der altså en helt anden test her, og vi skal altså ikke glemme, at sidst de mødte ordentlig modstand, der tabte de med 24-13 til Vikings, og altså Vikings viser præcis, hvordan det er, man skal slå for den andre. Det er ved at få taget en tidlig føring og tvinge for den andre gennem luften, så kan man sige, jamen for den andre har jo gjort det godt med deres kastespil i seneste uge. Ja, det har de, men det har altså bare været på en lidt billig baggrund. Bills kasteforsvar er ikke noget råb hurra for. Og mod Jets, der var det løbet, de vandt på primært. Altså, der løb de jo for... De havde 9 forskellige spillere, der løb bolden. De smadrede Jets med præcis det, som Jets troede, de skulle smadre andre med i år. Altså, jeg kan godt være lidt bange for, at Fort Niners er lukket lidt i søvn af de her kampe her. Og mens Giants er ustabile, nu fik jeg ikke ret i, at de ville tabe til Browns her sidste uge. Men de bliver altså presset lidt af Browns. Kommer ned med 14-0 fra starten af. Det anden gang i år på hjemmebane, de starter mærkeligt ud. Det gjorde det også mod Buccaneers. Men de viser sig bare igen som et stærkt hold i fjerde kvarter. Og jeg kunne godt se Giants tage den her. Jeg synes, det er svært at spå om. Men skal jeg tage en, så får den egen af favoritter, men jeg går med Giants her. Det overrasker mig lidt. Ja, men 49ers er favoritter. Jeg vil sige, at med den trænerstab, de har, så har de i hvert fald en bedst mulig trænerstab for ikke at lulle i søvn. Og Kendall Hunter og Frank Gore er begge to løbet så effektivt. Giants' pass rush er ikke helt over på det niveau, som jeg forventer fra... Jamen, som jeg forventer, at de kommer op på i løbet af sæsonen. Derfor så tror jeg, det er for tidligt på sæsonen til, at Giants de kan gå ind og slå 49ers. Jeg går med 49ers. Ja. Søndag, Sunday Night Football. 2 hold, der begge har mistet en vigtig spiller for en del uger. Houston Texans har mistet inside linebacker Brian Cushing med et overrevet korsbånd. Et kæmpe slag for deres interior
linebackergruppe. Tim Dobbins ventes at træde ind som starter ved siden af Brady James. Green Bay Packers skal på besøg hos Texans, og det skal de uden Cedric Benson, der er ude i minimum 8 uger med en lisfrank-fraktur. Hvad er det? I fodskade. Det er ikke nogen tvivl om, at det vel er Texans skade, der er mest væsentligt de to her, men vi kan jo også tilføje, at Packers mistede jo også både B.J. Raji og Jamichael Finley her i weekenden. Og de er begge to tvivlsomme. Ja. Plus at det ser ud som om, at Greg Jennings stadigvæk er ude. Så samlet set, der har Packers så mange småskavankler på offensiven, og så store problemer på den offensive linje også, at jamen, det kan godt være, at Benson skade i sig selv ikke gør lige så på holdet, som Cushing gør for Texans, men der må man så sige, at Texans forsvar generelt set ellers er rigtig stærkt kørende, og de har stadig alle andre spillere at køre på, mens Packers de prøver at få noget rytme ind på offensiven, og der hjælper det bare ikke, at man får sådan en skade til den running back, man har kørt en ret heftig arbejdsbyrde på ellers. Ja. Nej, og så, altså, det giver jo, altså, det, noget af det, man kan glæde sig over ved den her kamp her, det er jo, at det giver endnu en fantastisk mulighed for at få lov at se J.J. Watt i aktion. En fuldstændig fantastisk sæson, han har gang i øjeblikket. Ja, du siger, du vil stemme på ham som MVP, hvis det var i dag. Ja, der er ingen tvivl om, at han er den absolut topkandidat til Defensive Player of the Year i øjeblikket. Altså, jeg sad og så kampen mod Jets her tirsdag morgen, og jeg fandt egentlig mig selv sådan en gang mellem at tænke, at han gør det ikke så godt i den her kamp, som jeg egentlig havde tænkt. Men altså, når man så alligevel lige får holdt øje med det, han spiller fantastisk alligevel. Han leverer flere afgørende spil, han er ofte inde omkring Mark Sanchez og får lagt pres på, han har nogle defensive stops, han har fået endnu et sack, han er oppe på 8,5 på sæsonen nu her, fuldstændig absurd, for en 3-4 defensive end. Det er ham, der ender med at slå den afgørende bold ned i kampen. Kan godt lide hans, man så kan høre ham på kameraet og sige efterfølgende, man prøver at kaste bolden over hovedet på mig. Eller, det gør man bare ikke. Han skal op over for, i hvert fald en del af tiden, Brian Bulaga, der har haft lidt svært ved at spille op til det niveau, han viste i sidste sæson, og især i pass protection har haft nogle problemer i år. Og det er især her, at J.J. Watt, han er helt forrygende. Der kan godt komme pres på Aaron Rodgers igen, og vi må jo bare konstatere, at det virker bare ikke som om, at det her Packers angreb, det virker lidt rusten på en eller anden måde, synes jeg. Altså, der er et eller andet, der ikke helt fungerer. Jeg ved ikke, om du har en forklaring på, hvad det er. Jamen, alt starter in the trenches. Og de problemer, der har været på den offensive linje, har gjort det svært for offensiven at komme ind i en rytme, tror jeg. Så har Aaron Rodgers må tage sin del af skylden også ved, at han... Jamen, det er fint, at han har tålmodighed og stoler på sin offensive linje også, men nogle gange, så skal det endda uret sit lidt hurtigere for ham, og så skal han bare skaffe sig af med bolden, i stedet for at tage det sack. Og han tager lidt for ofte bare sacket. Lige så vel som, at han til tider i den her sæson har... Jamen, de fleste bolde, han har kastet, har været catchable, men de har ikke været så præcist, som de var i sidste sæson. Der har ikke været samme rytme i hans spil heller. Og så må man også sige, at særligt en Jordy Nelson, der bør træde i karakter efter den sæson, han havde i sidste sæson, og med tanke på Greg Jennings' skade, så bør han træde i karakter som en ægte nummer 1 wide receiver. Og det har han ikke kunnet leve op til indtil videre. Han fører ligaen godt nok delt med et par andre i tabte bolde for sæsonen også, og han havde flere gange i den her kamp mod Coles også, hvor det igen ikke bare er bolde, som man nødvendigvis siger, at han skal gribe, men som var bolde, han havde mulighed for at gribe, og som var bolde, han i sidste sæson greb. Den hiver han ikke ind i den her sæson.
Det er sådan flere små ting, der bare fører sammen med, at angrebet de for det meste formår at flytte bolden lidt, men de har ikke den her samme, man har ikke det samme indtryk som i sidste sæson, hvor det nærmest var hver gang de fik bolden, så forventede man, der kom et touchdown. Jamen altså, jeg har også lidt bemærket det her med, at receivergruppen laver ikke de catch, der blev lavet sidste år, og indtil Michael Finley bliver ved med at tage bolde, som han gjorde sidste år. Der kan man sige, der er der trods alt noget, der sagde jeg, som det var sidste år. Ja, hvis man skal jo en positiv ting frem, så er det ligesom jeg sagde sidste uge, så er det Randall Cobb, som faktisk, ja, jeg synes, han er den bedste spiller i receiving korpset i den her sæson indtil videre. Og så bliver mere og mere kørt ind. Han havde også en stor kamp mod Coles. Men han har heller ikke, altså hans største styrke, det er ikke hænderne. Han taber nogle halvnemme bolde en gang imellem. Og han har, som man også har set flere gange på returns, både i sidste sæson og i den her sæson, så har han sådan nogle koncentrationssvigt en gang imellem, som gør, at han ikke ligefrem er, men han er ikke go-to-guy-typen. Han er nærmere typen, der får bolden fra tid til anden, som du laver nogle kreative spil omkring, og som så kan tage bolden hele vejen til huset, når som helst. Men altså noget af det, jeg også bemærkede, bare afslutningen af kampen mod Coles, der er med 8 sekunder tilbage, for at complete den bold over midten, kommer op, spiker bolden. 8 sekunder tilbage, det er tid nok til at køre et sidste spil, man har en timeout. Og så, altså det er fuldstændig ukarakteristisk, at de ikke formår at lave noget ordentligt time management der, at de ikke kan nå at få sat et spil i gang og ned til at kalde en timeout. Det vil man aldrig have set fra det her Packers hold sidste år. Det er faktisk, måske ikke sidste år, men jeg er faktisk lidt uenig i, at det er ukarakteristisk. Jeg er generelt meget, meget stor Mike McCarthy og Aaron Rodgers fan, men bortset fra sidste sæson, så synes jeg, at både det her og problemet med challenges, som Mike McCarthy har kastet nogle dumme klude på en gang imellem, det er to af de knocks, jeg har på dem, det er, at de en gang imellem har haft forkert time management, og det var også det, der førte til, at man i 2008, okay, det var så meget på grund af forsvaret også, der havde ualmindeligt svært, når man kom ned i den afgørende periode af kampen i fjerde kvarter. Men ellers så var det også den time management, der var skyld i, at man i 2008 gik 6-10 i en sæson, hvor man var inden for et touchdown i samtlige kampe i sæsonen. Ja. Men hvem vinder? Jamen, jeg tror faktisk stadigvæk på det her Packers hold som en contender, selvom de har skavankler i starten af sæsonen, fordi det er mange små ting, der er gået galt, og der har lige så vel været mange lovende perioder i løbet af sæsonen. Der har været angreb, hvor der lige pludselig været en angrebsserie med Aaron Rodgers helt på samme niveau som i sidste sæson, så han kan godt. Og jeg tror faktisk også, at det kan have nogle fordele. Generelt set over sæsonen vil jeg klart se det som en fordel, at Cedric Benson var der. Men jeg tror også det kan have nogle fordele, at man kommer til at lave lidt mere running back by committee i den kommende kamp her med en Kuhn, der kan løbe hårdt, en James Starks, der løber, jamen, som James Starks løber, han finder hullerne relativt godt. Og så en Alex Green, glæder jeg mig meget til at se, som et våben, der både kan gribe bolden, og som fra tid til anden kan bryde fri for det store spil. Og måske en Randall Cobb i en Darren Sproles-like rolle. Og en Randall Cobb kunne sagtens, jamen, det kunne godt være, at det bliver åbning for, at han bliver sådan en third down back igen, som man så i U1 også. Så jeg tror måske godt, at de her små skader, det kan føre til noget mere kreativitet, og at Mike McCarthy, han kunne godt være typen, der udser det her som en kamp, hvor man skal åbne for nogle spil, man normalt har gemt i løbet af sæsonen. Og det gør, at jeg tror, Packers, de kommer til at spille en god kamp her rent faktisk. Ja, jeg hælder jo nok til, at Texans, de er favoritter og vinderen, men jeg går alligevel med Packers som overraskende sådan i den her uge.
Og nu gør du lige præcis det, jeg havde tænkt mig at gøre. Jeg var fuldstændig overbevist om, at du ville tage Texans. Så jeg havde skåret Packers med det her. Jeg plejer også at være absolut ikke homotypen. Jeg plejer at være skeptisk. Det har mig pessimistisk. Det må du give mig. Ja, så jeg er meget overrasket her. Jeg havde nemlig skåret Packers ned. Og altså, man kan sige, det er måske også lidt det der tyndsygt argument, der man egentlig bruger med Patriots, med om de taber ikke 2 i træk. De taber i hvert fald ikke 3 i træk. Men altså, jeg kan bare ikke se Green Bay Packers med Aaron Rodgers på det niveau, han er nu. Altså, det er en ting, da han startede for første gang, altså den første sæson, som startede i 2008. Der er det en ting, at man går ud og går 6-10. Men at de skal falde til 2-4, altså i en division, hvor Bears og Vikings er ved at stikke af. Altså, det er nået til et punkt nu her, hvor de skal vinde. Altså, der er bare ikke noget at gøre. De kan ikke tåle at tabe længere, og omvendt kan man sige, Texans er måske nok stukket af i sin division allerede. De kæmper selvfølgelig stadig for en første seedning, men de er stukket af. Altså, hvis det i første gang handler det jo trods alt bare om at vinde sin division, og der kan de godt slippe hånden bremsen en smule. Det kan Packers ikke. Packers skal ud og vinde, og med ryggen mod muren, der kan jeg godt have lidt fidus til Packers. Ja, jeg hælder også til, at de, jamen, netop fordi at de taber sådan en kamp her mod Coles, så kommer de ind med en motivation om, at det nu vi skal ud og vise, at vi er stadigvæk en Super Bowl contender, som alle havde regnet med inden sæsonen. Og det, at man er gået 2-3, det gør, det må gøre sindssygt ondt på spillerne, men også måden, man er kommet det på. I den første uge mod 49ers havde man en del problemer også, men man taber trods alt kun med 30-22. De to andre nederlag, man har fået, var 14-12 til Seahawks i en kamp, hvor alle, ja, der er vel ikke nogen, der kan være, særlig mange, der kan være uenige i, at det var dommerne, der i sidste ende afgjorde den kamp. Og så taber man 30-27 her mod Coles i en kamp, som man har alle muligheder for at lukke inden. Og jamen, for så vidt også med 8 sekunder igen. Det er et 51-yard field goal, Crosby han skal sætte for at sende den i overtime. Den sætter han ret ofte også. Så det har været mange små marginaler, der har gjort, at de pludselig er 2-3. Det er klart, vil jeg stadig holde på et bedre hold end 2-3, Rikker, den indikerer. Okay, Monday Night Football. Denver Broncos hos San Diego Chargers. Chargers, der tabte som det første hold i den her sæson til New Orleans Saints mod Peyton Manning. Og Denver Broncos, Manning, der jo i tidens løb har haft nogle svære kampe mod Chargers. Nu er Antonio Cromartie, der jo heldigvis for ham, ikke længere. Så der er der i hvert fald 3 interceptions, der kan skæres fra. Men ja, på trods af at Broncos er 2-3, så er de jo altså kun en kamp fra førstepladsen i divisionen og kan gå til tops med en sejr her over Chargers. Og jeg har sagt det hele vejen igennem, at jeg synes Chargers er lidt overvurderet i år. Og selv da de var 2-0, da de skulle møde Falcons, havde jeg ret klar fidus til Falcons. Og havde fidus til Saints i sidste uge også. Altså, jeg kan stadig ikke se, at det her Chargers mandskab er så fantastisk, som der er nogen, der lidt har fidus til. Ja, det hjælper, at de har fået Ryan Matthews tilbage. Han var klart den bedste offensive spiller på banen for Chargers i kampen mod Saints. Jared Gaither måske skadet igen. Det vil være et hårdt slag inden den her kamp her mod Elvis Dumerville, Von Miller og company. Men ja, altså, jeg går med Broncos her, og det er egentlig mest af alle spørgsmål om, at Broncos, de har tabt 3 kampe, ja, men det er til 3 af de 4 bedste hold i ligaen. Chargers er ikke oppe i den kaliber. Nej, jeg er fuldstændig enig. Og hvis man ser på de nederlag Broncos, de har haft, så så har de egentlig langt hen ad vejen været inde i kampene, selv mod en Patriots, en Texans og en Falcons i store dele af kampen, men de har så bare haft nogle korte perioder også, hvor det er gået helt galt. Som for eksempel det
Jamen, det har jo primært været i starten af kampene, både mod Texans og mod Falcons, at de blev sat fuldstændig af, og så var der oppe bak senere hen, men de har også klaret sig oppe bak senere hen, eller kunne komme tilbage i kampene og været inden for et touchdown i sidste ende. Det var de så ikke lige mod Patriots. Nej, det var så en fumble, der gjorde det. Det var så en fumble, der gjorde det, ja. Og helt generelt set, jamen så hvis man ser bort fra de tre interceptions, Peyton Manning, han lavede på, ja, var det var alle sammen i første kvartal. Ja, 8 minutter. Han har ikke en interception udover de tre. Udover de tre interceptions, han havde på de 8 minutter mod Falcons, så har han... Så han kastede 11 touchdowns og 0 interceptions. Og har en fumble. Og har en enkelt fumble. Fair nok. Men hans passer rating ligger på 101, inklusive de tre interceptions. Hvis man tager den ene quarter fra, så har Peyton Manning spillet fuldt ud op til det niveau, som han har spillet på i sin bedste dag. Det er en meget, meget skarp Peyton Manning, der måske bare lider en lille smule under, at hans receiver har tabt for mange bolde. Ja, og Demaryius Thomas, 2 kampe i træk, hvor han har fået bolden op på vej mod endzone, hvor han mister en fumble i første quarter. 2 kampe i træk, altså det er bare dumt. Kort sagt, men altså Manning har vist som tillid, han greb, var 9 bolde for 180 yards eller sådan lignende her mod Patriots. Altså han har tilliden alligevel, og det 103 yards i forrige kamp og 188 yards, ja, i den seneste kamp af Demaryius Thomas, ja, og Peyton Manning, de har tydeligvis fundet i bånd med hinanden. Det kan der slet ikke have nogen tvivl om. Okay. Og lige præcis den duo, tror jeg, Chargers var rigtig, rigtig svært ved at stoppe. De havde jo ikke ligefrem nemt ved at stoppe Marcus Colston i den seneste kamp. De havde heller ikke med Dwayne Bowe i forrige kamp. Og for 3 kampe siden var det Tony Gonzalez, de slet ikke kunne slippe løs. Alle tre kan man argumentere for at have deres quarterbacks favoritmål, selvom der så er flere mål, Matt Ryan han kan gå efter. Okay, det var ugens 5 kampe. Vi sørger selvfølgelig for at få Henrik skud også, så vi kan distancere ham yderligere inden næste uge. Vi slutter af med de 2 skarpe. I sidste uge var de 2 spørgsmål jo, hvorvidt Chris Johnson ville få over eller under 59,5 yards. Vi havde begge ret i, at det kom han ikke. Og Browns, de kunne ikke besejre Giants. De gjorde deres bedste, var foran, havde et kurs mod overraskelsen, men måtte alligevel se sig besejret med 14 point. Der var jeg jo enig om at i ren desperation for afbryde kedsomheden og enigheden, der var jeg jo enig om at sige, at de kunne gøre det. I denne uge, NFC West er NFL's PT stærkeste division, i hvert fald hvis vi måler den på win-loss record. I denne uge, der skal Rams spille på udebane mod Dolphins, Cardinals tager imod Buffalo Bills, Seahawks tager imod New England Patriots, og så har vi jo været omkring 49ers mod Giants. Vinder NFC West over eller under 2,5 kampe i den her uge? De vinder under 2,5 kampe. Nu bød jeg jo godt nok på 49ers i sidste ende, men det kunne lige så godt have været Giants, jeg bød på. Det var ret tæt for mit vedkommende. Cardinals er klar favorit mod Bills, og derfor venter jeg helt sikkert en sejr. Men både Rams og Seahawks er underdogs. Så chancen for, at de når op på 3 sejre i den her, den vurderer jeg ikke som værende særlig stor. Jeg er ganske enig, men jeg siger alligevel, at det går over. Jeg har godt nok, det er så også lige for at gardere lidt med mit bud på Giants 49ers, ikke? Så, nu tog jeg Giants, men Så det vil så faktisk sige, at nu regner du både med, at Rams de slår Dolphins, Cardinals slår Bills og Seahawks slår Patriots. Nej, men altså, hvis nu jeg kigger på mit bud før, så har jeg i det mindste en hernede. Men nej, altså jeg kan sagtens se Rams slår Dolphins. Det kommer tilbage til den diskussion, vi havde før om AFC East.
Det er så de sidste to hold i den division nu her. Jeg mener stadig, at Dolphins er et mindre godt hold, end du gør. Rams er et stærkt hold, og de virker til at have fundet noget, der virker. Jeg kan godt se dem tage til Miami og vinde. Også fordi Dolphins generelt ikke er det allerstærkeste hjemmehold i ligaen. Patriots mod Seahawks. Den er ikke let, men altså, er der et forsvar, der kan stoppe Patriots, så kunne det godt være Seahawks. Og så kræver det vel bare, at Cardinals eller Fort Niners vinder. Og hvis Seahawks skulle tabe til Patriots, så ja, Fort Niners kan godt vinde over Giants, så Cardinals og Bills tror jeg stadig på. Selvom man må sige, med Cardinals offensive linje, så ved man aldrig, om det her det er kampen, hvor Bills forsvar det bryder igennem igen. To af ligaens mest underpræsterende running backs, det er Sean Green og Chris Johnson. Det kan der ikke være meget tvivl om i hvert fald. Hvem af de to løber for flest yards i den her uge? Er det Sean Green mod Colts, eller Chris Johnson mod Steelers? Jeg ved ikke, om de er underpræsterende, eller bare de er elendige begge to. Det er jo som man tager. Green mod Colts, eller Johnson mod Steelers? Jeg siger Johnson. Det er ikke det. Igen, det her det er ikke noget, der tæller det helt store. Jeg tillader mig at tage nogle chancer. Jeg er på ingen måde imponeret af Johnson, og han har et forfærdeligt matchup her. Sean Green mod Coles er et betydeligt bedre matchup, men altså, jeg har virkelig ikke ret meget tiltro til Sean Green, og det har Jets tilsyneladende heller ikke længere. Altså, de bruger Bilal Powell mere og mere for hver uge. Chris Johnson er ene mand om at løbe bolden for Titans, især efter Javon Winger, han er blevet skadet. Så kan man sige, altså så længe han, ja, running the wrong way, så er det jo færre carries, jo bedre, men jeg kan se, at Johnson får flere chancer, og ja, han er ikke favorit af de her to, men jeg tager ham alligevel. Ja, men jeg tager Sean Green, fordi at det må være nok, at jeg satser på Chris Johnson i fantasy football, er nødsaget til at satse på ham. Du tager Green, jeg tager Johnson. Yes, og så har jeg lige en sidste. Du vil godt lige få en enkelt skarpe. Fordi vi skal have et lille college play over det her. Så hvem vinder? South Carolina at LSU? LSU. De taber ikke to i træk. Jeg siger South Carolina. Og dermed lukker vi ned for denne uges podcast. Vi høres ved i næste uge. Som sagt, send gerne jeres spørgsmål, hvis I har noget, I vil have os til at diskutere. Så skal vi se, om vi kan finde plads til det. Tak den her gang.